og velkommen til en kort episode af Busnews. I denne uge var dronning Margrethe på Bornholm, og her ser vi et klip fra vores reporter, der var ude i marken. Er hun der i? Er hun der i? Der er sgu da ikke nogen... Jep, det var nemlig dronning Margrethe. Så meget var hun på Bornholm. Tak fordi I gad at se Busnews. Vi ses.